de der robotter, som der er med, at dem kan man være to i. Så man kan sidde og styre, i princippet teamer man, som er ulovligt, men man teamer, for man kan sætte sig i den, så der sidder ind i forvejen. Og så styrer man den sammen, og man nakker andre. Det er jo teaming, altså. Jeg synes, det er lidt, jeg håber bare, det bliver Warlords så snart som muligt, de der robotter, de er godt nok dumme. Og så få Quad Crasher tilbage, eller sådan noget. Warlords er glad for, at der er væk. Quad Crasher, de gjorde ingen skade, det var der. Den her, er den? Nej, det er den. Dang it. Hej. Må det være den her, ikke? Er det ikke den her? Challenges. Stone hit statue. Det er heller ikke den anden, hvad fanden er det så? Og det er heller ikke vulkan. Ja, okay, så man kan ikke rigtig komme rundt mere overhovedet. Man skal bare gå og gå og gå. Det skulle man så også i de gamle sæsoner, så det er jo throwback til de gamle sæsoner, kan man sige. Det eneste positive, jeg har at sige indtil videre om den her sæson, det er, at det er fucking dejligt, at det store hul her er væk, og factories de er tilbage. Og så er det dejligt, at er det mere loot derinde, der er en respawner med også. Nå, hvad jeg prøvede at sige. Og så er det også dig, altså sådan skins, jeg synes, det er mere fede skins der i Battle Pass, og det er mere det gamle skins, der kommer tilbage. Men det er så også det. Umiddelbart. Det er altså virkelig mærkeligt, det her, føler jeg. Så er det her mærkeligt rap på, som jeg har, vi har random raps på, så jeg kan ikke tænke over det. Når man får mads, det er rigtigt. Fordi det er ikke broken nok i forvejen. Wee! Der er en herovre. Hvor fanden? Og der sidder i den. Han joinede mig. Ej, det er selvfølgelig heldig. Jeg kan høre sådan her. Hvad kan man? Delete, hvor er den hans der? ETS. Jeg gider ikke teaming, så vil jeg hellere springe i luften. Og flere robotter eller hvad? Jeg styrer en robot mere ned. Transformers. More than meets the eye. Do. Fuck. What the heck? Gnome Tower. Et Opa Kist også. What the heck? Nej, okay, jeg smadrer et stopskilt. Super. Ja, se, super. Slet ikke broken. Jeg stod på vold lang afstand. Og der er en anden robot nede der. Ja, det er små dumt det her. Nå ja, det er også en ting. Det er selvfølgelig veldig godt. Ja, så er jeg lidt... Så er den springet i luften. Ja, så er man død. Okay, efter det der, man bruger... Men prøv at se det der, man kan ikke bygge den væk. Altså, det er jo virkelig... Så er en fuld match også, hvis man kommer ud. Det havde jeg så også. Men det kører lige måde, for man kan ikke bygge den af, når man charter den. Altså, den er sjov at bruge. Men den er fuldstændig broken, sådan endgame, altså, man har ikke en chance. Det har man virkelig ikke. Kom over til venstre, han er meget low. Ja, han er meget low. Åh, det er hovedet. Nå, fik jeg om den anden, nice. Der er en, der joinker, der er lootet. Er to. En nok, ja. Ham den anden, han er dinget.
Nej, så er der nogen over reboot. Men jeg har ingen match. Eller bare jeg, der får holde ham. Ja, han sidder og holder. Hvad da heck? Prøv lige at med. Kan du også search den her? Jeg kan også search sengen. Det er bare ingenting. Nej. Det er heck. Ain't enough. Men så har vi igen, vi har rigtig kommet op med. Nej. Vi er en byg. Er vi omme bag den bakke nu? Ja. Han kommer nok ned til venstre, hvis du kan bare lige holde. Oh, what the fuck? Hvor er han lige ned under? Hvor er der en combo? Det her ikke. Ja. Kom. Okay, der er combat. Blop op. Jeg skal lige lære at bruge den. What the heck? Okay, det er død. Okay, jeg forstår ikke lige, hvor jeg vil slutte fra. Hvor er der ikke lige, hvor han har lovet ham det. Okay. Nej, der er ingen her. Ja. Okay, hans ven kommer nu. Han har oh my god, de er intet HP nogen af dem jo. Af et eller andet blot ny, ja. Hvordan kommer man ind i den? Prøv bare at loote ovenpå den. Jeg synes bare, jeg har set noget med, at man kan komme ind i her. Det kan også godt være. Ja, vi prøver. Okay. Åh, det er meget lyst, han. Hold op, op for den. Oh! Jeg nokker det en. Jeg har ikke fundet noget våben. Jeg nokker to. En af de to. Der er ikke match. Og tre skud tilbage nu, Fy. Prøv at gå ned på dem, du har dræbt. I hvad de har skud. Ouch! Hvad er nok stille? What? Der lå hans ven. Hvad? Nå! Ja, jeg nok jo tog det op. Oh, the season is an hell! Ja! Yeah. Vi kan godt tilføje nogle flere rifts rundt omkring. Om ikke andet. Ja. Yeah. Ja, yeah, fordi den i loot. Jeg skal have en invite mere. Den ligger centralt nok, men den det er noget mærkeligt noget med, at man skal boxe sig ind igennem sådan en no-graph zone. Mm. Ja, fordi der bliver man bare laset jo. Man svæver så langsomt. Hvad går der rygter om? Nu skal jeg ikke afbryde dig. Double pickaxe, de er sådan noget. Ja. Der er jo rygter om, at der kommer sådan en event, hvor man skal vote igen. Præcis. Men i stedet for, at man skal vote på våben, så skal du vote på skins. Yes. Så det bliver Renegade Raider eller Gold Trooper, der kommer til at vinde, helt sikkert. Ja, det bliver Gold Trooper, der kommer til at vinde, hvis Pipsene får lov til at bestemme, altså. Ja. Men Renegade, jeg tror ikke, Renegade gør alligevel, fordi at det er jo... Det er jo sådan noget... Jeg håber også, de laver et eller andet, hvor man skal vote om, hvad der skal... Nej, for det var jo ikke Battle Pass. ...replaced på mappet. Nej, men man skulle et bestemt level i sæson 1 for at få det, var ikke sådan? Jo. Ja. Det er ikke Battle Pass. Nej, men jeg håber også, at Renegade Raider, men jeg kan også godt lide Gold Trooper. Har du den? Så skal du lige forstå, at ham den anden ikke... Han kom med ind, ham den anden. Oh my god, han sidder der, hvor han kan... Åh, så skal vi lige rykke os nu. Åh, man. Han er så close til at dø. Han er så dårlig. Jeg har fundet en shotgun. Han er mucho tæt og får du til at dø. Okay, så tæt er han. Okay, så lyver du på mig, alt muligt. Ej, han var ret tæt på dø. Skal vi op, eller skal vi bare ned? Der lurer to her nede. Landlame! Der behøver du heller ikke at have verdens værste timing. Bare lige one-tap den. Ja, nemt. Kæft, det er mange tricks, jeg lige får lavet der. Jo, jeg tror, der er sådan en robot, der er der. Alright. Stik stadig ind. Eller så er der nogen, der er farmet igen. Wait, den her er lige gjort mindre. Ja, der har været en robot, robot herovre. Later bygning. Vi kan fixe det. Den bliver det ikke fæst, den her. Ja, den fik fisken. Så er det andet hold. Jeg skal lige have en Lucas kort med, hvis jeg kan komme til det. Og så ind op på bakken. Ja. Han er død. Okay, ned under mig. Åh, der kommer ikke til at blive gået. Okay, super. Prøv at trappe den. Han er ramt. En nok her. Ej, en til det. Du læser noget sydfra. Flot crawl, du ellers lige lavede herinde. Ah, så bliver snipe over på Factory Shots. Oh my god. Bloom! Og så tænker han lige sådan lidt. Nice.
Very nice. Det er dit op for mig. Ja, ja. Easy, you wins. Hvad er det for en paraply, siger du? Så kig på den. Hvor er den henne? Den er ved at låne en masse. Der. Ja, okay, den. Ja, jeg kan godt se, hvad du mener. Jeg kan godt lide den lille farve, det her. Jeg beholder min sorte. Altså, vi skal have en. Det kunne godt have været sådan en. Prøv lige, hvis man går ind og kigger ind på challenges, ikke? Og så går ind og kigger på. Jeg skal ikke finde ud af, hvad for en af dem der. Jo, bare hvis du ikke kigger under styles. Og så kigger på yonder. Altså, hvis det her var en par bly, der er nogenlunde matchet alt det derinde, ikke? Skal jeg lige dig ind først? Challenges. Yep, det havde været bling. Yonder. Hans glider, eller hvad? Jamen bare alt. Hvis man bare lige skåler igennem alle de farver der. Ja, det er det. Getting in. Getting absolutely in. Godt arbejde, gutter. Very nice. Det er der, der går en ven. Hvor? Massive satan, du. Det er mit køl! Nå, han løber. Jeg blokker. Du kan godt lade være med det der. Nu ved du skal være så. Jeg kan godt lade være med det der. Så jeg har brug for kill. Her mate, tag den der. Hans ven kommer ovenover. Han er farlig. Nej, pas på Nuffy. Nuffy, nej! Han skyder mig! Ja, okay, så tager jeg. Han får mig! Ja, okay, så tager jeg. Han har taget min shotgun. Han ja. Nægter at skyde mig, tror jeg. Okay, så vi. Så ham der beholder vi, de andre de forsvinder lige. Væk med dem. Ham der kan vi godt beholde. Vi må kun beholde en. Ja. No. Hvor hans mate er nok, er han også død? Prøv at se, nu er vi her. Tag den der. Jeg har en medkit til dig. Prøv at se, om du kan låne det medkit, om man kan gøre det. Han er bare ligeglad med hans venner, de er døde. Han tog lidt kort der også. Nu har han taget det andet kort, ja. Der er kort, der er så kort her. Ja, jeg tror også, der er et her. Nej, okay. Jeg tror, det er en tredje, det der. Oh shit. Jeg ved, hvad der sker. Det er fandme. Ej, der er en bak. Det er fandme også vildt. Altså, skal man lige finde knappen til at hoppe på. Nå, han droppede 3. Åh, 500. 500 wood. Gave. Men er han mobile player? Hvordan har han 500 wood? Jeg ved det ikke. Fordi at han er fucking farmer, mate. Øj, det er kæld rekord, han respawner den lige. Så yeah. jeg tror, han får at vide det. Nå, oh, nej. Han ved ikke, hvad man gør. Han kan ikke bare stå og farme den der. Kæld rekord. Kan man nage dem alle sammen ud af ham igen? Hvad ser du, han gør? Ingen skyder Jonesy! No, don't kill me! Oh no, don't do it! Han skal have mere wood. Jamen, han er kommet til at droppe alle sammen. Jamen altså, når de respawner, så... Mere, jo. Vi får jo 100 hver gang, de bliver respawnet. Nå. Per mand. Nej, han får ikke kortene nu, fordi de kommer til at vide stormen. Åh, for helvede. Efter ham. Protect at all cost. Skal vi lige om det er vindet? Hvis vi er. Ja, det skal vi. Okay. Squad up. Okay, så sætter vi launchpad her. Ja. Vent, lad ham køre det først, så vi flyver efter ham. Nej, fordi han ved ikke, hvor solen er. Ah. Men han kommer efter os, gør han. Han... Nej, vi følger lidt efter. Ja. Ja. Vi skal lige passe lidt på. Nej, du skal lige... Hvad laver du? Nej, mate! Det er alt for tidligt, vi skal hele vejen hen til solen. Han har en victory man på den her sæson. Nej! Okay, så kan det være fuldkommen lige meget, det vi har gang i. Det skal vi ikke gøre noget, så... Farmer 3. Nu fi. Jo, skal vi passe på to mennesker nu for helvede. Åh oh, shit. Det er en robot. Det er en robot. Åh oh, shit. Ja. Nej, han døde. De tog ham. Robotten tog ham. Jeg er også død. Det er du. Jeg kan ikke bygge fra den jo, det er også her. Ja. Der er du. Okay, jeg tror, at du lander først. Jeg tror måske, jeg lander som nummer 2. Jeg kan godt hoppe væk, hvis det er. Jeg fik, jeg kom ind. Nice. Get a crack i med dumbest, dumbest, mate. Ja, jeg kunne ramme det en gang. Jeg har ikke, jeg sidder lige der. Åh!
Stikker af. Jeg hopper op. Efter dem. Der er lige noget, du kan gøre. Er noget? Ja. Og der. Jeg kan ikke ramme. Jeg kan ikke ramme mig herfra. Og jeg har shotgun selvfølgelig. Angreb. Hvis du skal vinde hele din våben, så kan du se, hvordan der de vinder. Næh, det er nok. Der kommer to der. Ja, jeg lutter. Og han døde der. Absolut. Du er stoppet med. Han er nok. Wait, får jeg også match, når det er med mig, det? Nå. No. Ja, vi deler match. Ah. Han er meget lidt okay. Stomper. Super sin. Jeg har styrt bare lidt mere rocket her. Nice. Så er der ellers, der skyder henne? Ja. Yeah. Nej, de tog den! Hvad er sand, du kan sidde en stuk? Det er rigtigt, det er... Jeg har ikke noget våben selvfølgelig, men jeg kan prøve. Det er min her dør. Jeg fik begge to, tror jeg. Jeg døde ikke engang, er du what the fuck? Planlagt. Jeg mener, der er noget i den her lastbil. Åh, oh, fuck, jeg får... Okay! Er han oppe? Han er oppe. Nice. Ramt ham 2 gange. Åh, du fik ham nok, det derfor. Okay. Ja, en nok. Han er meget snart flere. Ja. Han død, han død, han død, han død. Der er selvfølgelig nogle flere. Det er en nok, der bruger. Vi har hvis vi vil hele vejen op, eller hvad vi vil. Hæftig skal der også. Ja, nok i to. Bare der var en måde. Jeg prøver at tage dem op. Hurtigere på. Ja, så tænker jeg. Jeg har ikke nok, så vi kan følge på det, hvis vi kan. Jeg kommer op. Der er nogen, der skyder for mig også. Og lad være med det. Saki, kan du skyde dem hernede, fordi jeg healer en... Jeg prøver at se Jens Kønne. Det er skyldende på dig. Ja, jeg fik ham hernede. Jeg trykkede for at komme over på min bandage. Så det er rigtig unfortunate, det er nu. Hun skiftede ikke! I er bandage, er det? Rocket havde sættet, ja, for jeg udgivede mig inden jo, og så skulle jeg skifte over til min bandis. Er det nogle bandage, jeg kan smage på? Luffy, Jeg troede, jeg var udenom. Luffy, der er en lige ved siden af os. Prøv at skyde ham der nu. Ja, han skal have været rigtig meget. Han nok. Ah, shot, shot, kan jeg nå? Ja, jeg bliver spammet her på et stykke. Der er ikke rigtig match på det her. Ja, der er ikke noget shot. Jeg fik min væg. Ja, der var 3 mand på mig. Og nu kommer han til venner også. Han er laseret. Han er død. Godt, mate. I ved det, det. Hvor mæten han er oppe op, der var kagen, hva'? Oh shit, der er mig! Hvad? Kom her. Ikke jeg er blevet lavet for. Han er lige deroppe. Han er lågen der. Det er fandme også, what? Jeg blev skudt op fra, så jeg nu ikke blevet lavet for. Ja, men jeg fik den ene. Men der var en til åbenbart. Jamen den, han er hernede. Han lander i bunen. Så kan han ikke få det. Ej, en Ufi. Der er flere, der skyder, men jeg tager lige dig op først. Jeg er nok en. Der er boogies der. Ui, der er en blå pump her. Jeg brugte det hele magasin på for en runde der. Det er yes, super. Jeg synes, det var en rigtig beslutning. Ja, den skal jeg se emo. Der er et par rifts, vi kan bruge. Kaldte du mig lige gamers, det er deres verdens største? Verdensklasse gamer. Nå. Du, jeg skulle sige verdens største gamer. Det var det pænt sagt. Jeg kalder ham verdens største gamer. Kalder ham en bred dreng. Det er fedt.
Dennis, oh, han timer ud der. Han op på min bakke her, han har sådan en proximity. Ja, han får lige en igen. Oh shit, ja, hvor bliver jeg snipet fra? Eller hvor bliver der er bare en, der står og spray. Han er knocked op på en der. Det er fatal, er der også en, der bare... I er knocked op på tårnet. Hilo, vi er død. Han, nå okay, jeg troede han lukkede ud, men... Ej, dog ikke. I am holding. Der er også flere minis her. I am holding. Jeg kan også bare tage mig som min stinks. I cannot hold this many. Tak, har du mange sniper skud? Mini, but not this many. Jeg kan godt holde det her. Thank you. Hørte I den voice? Ja, jeg hørte den godt. Super god joke. En meget bedre anden gang, faktisk. Jeg havde ikke engang at sige den anden gang. Jeg tænker bare, det er en dårlig joke. Halvanden gang. Nej, den var god! I can hold minis, but not so minis. Ej, jeg hørte den første gang, jeg hørte den også anden gang, og nu laver du den tredje gang, det er jo sjovt. Det er faktisk 2,5 gang. Jeg koncentrerer mig faktisk så meget for at sige det der, nu hørte jeg den ikke nogen gange. Jeg tror også, den udvikler sig lidt under mig. Nej, jeg tror ikke. Wait, tell me. Hvordan? Boom, helt ærligt. Men hvorfor har jeg ikke fået mit gæld? Jeg har knocket en inden... Jeg har også knocket en. Han hopper her over dig. Oh, shit. Han stinker. En alpaka over på dig. Han væk ramt af stinken. Nej, han var sleepet. Han er ovenover. Lige om lidt, der kommer til at være 4 mand på min væg her, nemlig. Det er en skade, en eller anden. Det er alt for skjold. Hvorfor er det bare gættet? Jeg er altså en, der prøver at komme op på min kort. Ja, en lager 2 her. Giv mig lige en sløb der. Thank you very much. Hvor er det? Kønne, der er 2 robotter. Vi skal gange lidt boogie. Jeg kan ikke se dem mere. I er dem bagved der. Bums, mand. Det er sådan en stor, kæmpe ting, du kan næsten vise. Hvordan rammer det der ikke? Jeg har laseret den. Ja, jeg har... Nej, what? Det var lige på det der, dommer. Jeg butter ud, boys. Yes. Okay, det virkede ikke. Jeg kaster den lige på ham der. Kan du bare laser? Prøv at. Han er ikke meget at leve. Han er død. Hvor er Robo 2? Ja, jeg kommer en robot med der, selvfølgelig. Ja, jeg prøver ikke så meget liv. Jeg har laseret den. Jeg har 10 meget liv. I har dem her, boys. Oh shit! Nå. Nice. Jeg ved ikke på... Han er en gamer. Kæmpe gamer. Hopper ned og væk. Bare en gang lige. En under mig. Okay, så hopper han lige op igennem der. Nice. En der bygger hat. Der er en lige ved os. Han er nok. En mere. Hvorfor er det? Hvorfor er det kun nok? Det burde skulle være... Ja, tak. Jeg synes, vi har dræbt dem alle sammen. Flere gange. Mange gange. 3 tilbage. Har vi noget healing nu? Yes. Jeg har masser af healing. Jeg er en nok her. Han er død. Der er en tilbage her. Kønner! Eller jeg tror, han er nu. Kønner! Ja. Han er hen mod sig. Har du en robot, Nufi? Nå, er du der i det? Ej, hej. Han er hen mod sig. Vi skal lige... Han er... så meget lige nu. Han er langsom i vendingerne. Det er fag, det her. Ja, det er ikke så meget det. Kan du bruge lortspad? Kan du bruge lortspad? Ja, meget, meget lidt. Få et lille boost af det. Det er nok det mest strategiske forsøg for et ordentligt boost af det liv, det der. Ja, jo, det kan jeg da VG, så kunne jeg sende jer derovre. Du kan sende en raketter, du skal holde den inde, hvis der. Okay, og hvordan gør jeg så? Bare hold inde. Så man holder den bare inde, så den er helt loaded. Prøv at hedder han. Vi skal over til ham. Okay! Hvor mange kills fik I? 13 9 7 Fuck, vi fik ham! Nej, jeg glemmer at danse med ham nu, vi... Ej, det er jo heldigt. Hvad hvis jeg også danser? Kan jeg det? Ej, det er ham, der styrer den, der kan danse.